skyde og fuck og alt muligt kampagage med apparatet. Next. Der er et element, der den her kan fungere som standard, hvis man ikke skal have ekstra batteri på, eller en meget enkel linse. Det her er standard, det kan købes over nettet. Præcis. Og man kan sige, det medfører også nogle komplikationer, kan man så sige, at man gerne vil gøre tingene live. Platform til sige, okay, vi behøver ikke at sende det over et eller andet. Det er bare, at vi skal blive forvarvet. Så vi prøvede at se ud, og fik snakket med designer, Anita og Peter, specielt også. Og det var fantastisk, altså, jeg tror... Køberdesignerne for eksempel til selv at skabe deres egen track og track der, så har vi lige pludselig noget af det, der skal til for at drive det økonomisk også, fordi de har ikke noget måde at betale lidt for at genspille 505 race nummer 8, ja. Og se, hvad var det egentlig, vi lavede, eller hvad var det, de lavede, ikke? Og næste skridt, det er jo det, vi også snakker om i forbindelse med. En generisk, ikke nu i det her tilfælde, en model af 505 op, ikke også? Men at så sejlerne faktisk kunne tage deres egen båd og så modificere. Ja. Du kan ikke i dag. Men, altså det er simpelthen, vi har en lure til det her. Men den version, som I ser lige her, der er ikke det generelle lure. Men det er lidt længere. Så det er simpelthen havn hver søndag kl. 2, så foregår der en havn for Sibling Havn for en bunden havn, og så ud af vindestedet og så ind kring hjem. Det er jo den største sejlæs, der er tilskuer til. Og det tænkte på det, når vi tilsvarer her, så er det efter det her søndag, at du går ind og igennem her, ind foran en multimedia.